Jeg hedder Nanna, og nu skal du bare høre, hvorfor du ikke længere behøver at gå ned i supermarkedet, når du skal købe dine nye sæt strømpebukser. Vi har nemlig fået det polske mærke Daminex i shoppen, og Daminex er rigtig gode, hvis du leder efter et par billige strømpebukser med rigtig høj kvalitet. Vi har blandt andet fået nogle strømpebukser med push-up og en slimming-effekt. Og det gør jo, at ballerne lige får et ekstra løft opad, og maven et ekstra skub indad. Så selvom det bare er til hverdagsbrug, kan det jo godt være, at man gerne vil have en rigtig flot figur. Størrelserne har vi et stort udvalg af. De fås lige fra de helt små, altså small, til det lidt større, som er XXL. Så hvorfor skulle du ud og investere i et par supermarkedets strømpebukser, som går i stykker efter et par dage, når du nu kan få de her strømpebukser fra Daminex på shop. Vi glæder os til at handle med dig.